ultra tørret. Træk, kig op, og så spiller du. Dyk ned i finesserne omkring første berøring og indlæg. Ah, god bold. Jeg kan godt se, at du har trænet siden du var 4 år gammel. Og det er noget, man skal træne. Mød Youssef Tutu og Risse Durmisi. Er du egentlig den hurtigste på Brøndby's hold? Altså, jeg har fuldstændig hjernedød første berøring. Lær fra fodboldens Alka Superliga-helte, så du selv bliver en bedre spiller. Du må hjem og øve dig. Ultra tørret. Dit fodboldprogram. På torsdag kl. 19 på Ultra. Sådan.